Hold da op. Men så kan du ikke lige finde ud af, hvordan jeg bruger en pølse det her hotdogbrød. Ej, der går ild i det hele. Hold kæft, hvor er der meget ud. Den der tutorial, du spurgte om du ville spille, ikke? Hvor... Det er så godt, Frederik. Ej, hvor er det godt. Nu har vi altså bare nailet den her pølsebæks. Hvis det ligger på gulvet, jamen så er det fordi det er kogt. Så er der pizzaerne. Kan du så komme af? Nå, vi holder den bare her. Bigger pizza boy. Hvordan tager jeg pizzaen ud af her? Det vil jeg ikke af. Nå, der. Sæt den så. Den er altså... Jeg kan ikke samle den op. Pizza. Der er ikke nogen. Man har virkelig brug for en Katarina. What? Hvordan får man Men der er også en den pizza her. mand? Hvor? Oh my god. De her pizzaer her. Hvad? Den er ikke kogt. Du skal koge den, bro. Sådan der. Prøv at se her. Yes. Okay, lidt mozzarella. Giver de. Der er en eller anden, der har smidt super meget skræt ud. Det er godt, drenge. Pis. Pizza Diavola, så hvis vi har... Jamen, jeg ved ikke. Pizzaen gemmer sig bag Kommer du op i sommerhuset i næste uge? Det tænker jeg. Jeg ser frem til at få lidt selskab. Jeg ved lige. De laver pizza og sådan nogle ting, og sager. Eller de prøver. Altså, og tricket, Frederik, det er lidt på siden af. Og så tage tallerkenen. Nå, hvem skal jeg se her? Here you go. Nej, det var ikke, hvad han bestilte, siger han. Der er et eller andet, vi misforstået. Ja, den ser kogt ud, det er vi enige om. Ja, nej. Hvad snakker I om? Så Nej, stop. Du skal ikke... Jeg griber den. Og så forsvandt. jo. Okay, fint. Så smelter vi det. Ups. Hallo? Crashed spil. Just keep those monsters from getting on board. They won't get past me. Showing off. I'm glad you made it, Duncan, when so many of our men didn't. The fighter with us is Sarah. Frederik, du skulle ikke tage en diamant. Ikke fuck! Nej! Lort! Jeg har ikke engang gjort noget! Hvordan vidste du det? Men hvor længe så har du kørt færdig med det? Ej, jeg døde! Altså, jeg... Er der nogen, der har nummeret på den der aimbot support der? Jeg kan altså godt lige bruge lidt hjælp. Okay, Frederik. – 13 minutter for mig at køre til det der. Nej, luk nu for fanden for tingen, mand! Hvor mange gange skal du trykke på den? Et lortespil, altså. Okay. What the fuck skete der der?